Hej alle sammen og velkommen til. Jeg starter vloggen lidt sent ud i dag. Klokken den er 1 eller sådan noget. Men ja, jeg har lige fået redigeret en masse videoer. Eller, jeg har kun redigeret en. Men yes. Der er ham, vi udlejer huset af. Han er lige på besøg, fordi der er nogle problemer med huset. Og vores hund, den har det meget med at blive irriterende. Og med irriterende mener jeg at hoppe op og gø helt sindssygt. Så er det fået om op her. Det er også lidt. Hvis jeg har et kamera. Hvis jeg har et kamera, du. Se. Se. Kan du se en lansen? Yes, min storebror han kommer i dag, og det skal nok blive chilleren. Det er fredag, så det kan godt være, at jeg kommer derhjemme i dag. Måske. Hvem ved? Ja. Ses næste klip. Hvad ja, så? Jeg har stadig ikke kommet ud fra mit fucking værelse endnu, fordi ham der udlejeren der, han er stadig her for at fikse vores house. Men han skal ikke herind, fordi det er kun i stuen og køkkenet, der er noget galt med mere. Så yes. Så Louis er her stadig. Louis? Se. Så. Han er stadig. Jeg er ikke kæder mig for sindssygt, vi sidder lige og ser noget stupid ogår. Ja. Jeg vil bare lige informere om, at klokken den er 15:33, så den er 15:30. Og yes. Ses i næste klip. Hvad så, mand? Jeg tænkte faktisk lige på, fordi jeg ser fucking mange daily vloggers lige for tiden. Jeg ser rigtig mange daily vloggers lige for tiden, og jeg har tid stort set konstance, så ja. I dag er det... Hvad dag er det overhovedet i dag? Fuck. Det er fredag. Ja. Så fordi jeg ser så mange, så inspireret i mig til at daily vlog, så jeg tænker, skulle jeg begynde at daily vlog? Hvis I synes, jeg skal begynde at daily vlog, så smid et like på den der video. Ikke fordi jeg runder endnu, men det var bare lige noget, jeg hurtigt ville sige. Så. Men hvis I gerne vil se mig daily vlog, så like den her video, eller skriv en kommentar. Yes. Ses næste klip. Hej. Vi skal så ud og handle nu, og bagefter lidt, så, eller først så skal vi ud til en lille ting. Så skal vi ud og handle, og så skal vi hente en bror. Tror jeg. Eller så skal vi spise først. Jeg ved det ikke. Men i hvert fald, det er sin næste klip. Leger du med døren, Mia? Nej. Ja. Så er vi sat med kommet hjem. Vi har kun været til den der bilforhandler, og så har vi været i Netto. Så. Og i menu. Jeg har ikke kunnet vlogge så meget, fordi jeg gik lige så kold, så jeg skulle lige have noget energy boost. Så yes, min bror er så ved at spise, eller inden maden er færdig, eller sådan noget shit. Og det kommer jeg til at vlogge, så. Men yes, ses i næste klip. Jeg kan godt lide at sige, før jeg fik energy boost af min mor, men jeg sagde aldrig, hvad det var for en. Så det er dem, der var nysgerrige, så er det bare en original. Fuck, jeg er close, man. Men det er fandme sjovt at se på videoen, når man fucking kommer mega close. Altså sådan ultra close. Men det er ikke sjovt at gøre på sig selv, det er mere sjovt at gøre på andre. Fordi de bliver så freaking pissed. Prøv lige at lægge mærke til mit hår der. Prøv lige at overveje det. Det dingler. Fuck, hvor kører vi. Prøv at lægge mærke til alt. Det kan I måske ikke se så godt nu. Men jeg ved ikke, om I kan se det, men jeg har mega mange freaking vivler, mand. Jo, det kan I godt se. En lille smule. Det ser mega dumt ud. Jeg har også en lille bitte smule her. I kan godt se det. Jeg er bange for, at hvis jeg gror langt nok hår, altså jeg er ved at få okay langt hår nu. Damn, jeg troede faktisk ikke, det var så langt. Men det er fordi, jeg er vant til bare at sætte op sådan noget. Tænker jeg ikke så meget over det, men jeg elsker også bare at have langt hår, mand. Det er det fedeste. Men det er også meget... Det er også meget rart at lige blive klippet i siden engang, men jeg kan aldrig lige have taget toppen. Så skal jeg have... Nå ja. Så skal jeg have fucking... En sindssygt svær frisyr at lave. Kun for at irritere min mor, så det koster ekstra meget. Fordi jeg gider ikke blive klippet af hende, fordi de klipper mig bare ultra kort håret. Så jeg vil hellere tage til en frisør, og så blive klippet på en eller anden sindssyg måde, som koster ekstremt meget. Fordi så gider hun det aldrig. Få
fucking Justin Bieber 2011, mand. Nå ja. Nå. Yes. Ja, jeg ved ikke lige, hvorfor jeg ville sige det. Når vi snakker om energidrik for 2 sekunder siden. Ses næste. Okay, så vi har hentet min storebror, Vi har hentet ham, og så skrev Andreas faktisk til mig. Jeg ved ikke, om han har været en... Nej, han har ikke været med i nogen af mine videoer. Men han er i hvert fald en af mine venner, han spurgte, om jeg kunne være sammen med ham her. Så ham ser jeg nok noget til senere. Han er lige nede i Netto og køber noget drik, og jeg bor i Nykker. Og Netto, det er sådan herovre. Så han skal køre sådan 6 km for at bare købe chips. Fordi min brus, den lukker klokken 7, og klokken den er 9 nu, så han burde snart være her. Jeg tror ikke, butikkerne har åbnet så meget, man. Så han burde i hvert fald snart være her, så yes, ham ser jeg nok noget til. Så ja, det var egentlig bare det. Hvis jeg gør noget støj i baggrunden, så er det min storebror, der spiller, tror mig. Så det skal han jo have lov til. Yes, ses næste klip. Fuck. Smager det godt? Jeg ser under solen. Savage. Nøj. Husk at like, kommentere og abonnere på min kanal, og så ses vi i min næste video. Hej.